Programmet præsenteres af Odset. Rasmus Bertelsen, det ender 2-2 her i den sidste træningskamp mod Silkeborg i dag. Hvordan ser du kampen? Ej, jeg siger, det var godt, vi ikke spillede om point i hvert fald, fordi hvis det havde endt sådan her i en turneringskamp, og vi havde smidt sejren til sidst, så tror jeg, man ville hjem og splitte det hele ad derhjemme. Men heldigvis så behøver vi ikke at tænke så meget over, at vi ikke fik sejren, fordi præstationen var ganske god. Hvis du kunne prøve at tage sig igennem med kampen, første leg så jo rigtig god ud, når man så den udefra med Randers FC i øjnene. Jeg synes, første leg havde vi fat i det, vi gerne ville. Der stod vi rigtig fint på banen. Vi slog nogle rigtig farlige omstillinger, og vi kom også til chancer på andre måder end omstillinger. Så det var jeg meget godt tilfreds med. Så møder vi jo FC København om en uges tid. Hvad kan vi tage med her fra i dag og så frem mod den kamp? Jeg synes, den defensive base kan vi tage med. Jeg synes, de har svært ved at skabe chancer mod os i åbent spil. Vi laver 2 straffer de sidste 10 minutter, så vi ikke får det clean sheet, vi burde have haft. Men jeg synes, vi står fint på banen. Så alt i alt, så kan du være tilfreds med dagens kamp, eller hvordan ser du på det? Ikke 100% tilfreds, men jeg er tilfreds med langt det meste, helt sikkert. Ja. Og bare lige her til sidst, Bertel, er vi klar til, når vi starter igen med Superligaen næste uge? Nej, men det bliver vi. Ja, der er heldigvis 6 dage nu, så skal vi nok være der. Ja. Mads Ræsen, det ender 2-2 her i Silkeborg i den sidste træningskamp. Hvad har du at sige til kampen? Det efterlader et positivt indtryk. Det er klart, vi laver 2 unødvendige strafspark, og det er selvfølgelig det, man står med nu, men samlet set, så så det godt ud i dag. Ja, langt hen ad vejen så det jo rigtig godt ud i en første halvleg, hvor vi også scorer og kommer foran 1-0, kommer foran 2-0. Altså, hvad kan vi tage med her fra den her kamp og så mod Superligaen, der starter ikke nu næste weekend? Jo, men det fortæller os i hvert fald, at vi er på rette vej i forhold til det, vi vil. Vi gør, som vi har aftalt. Vi står rigtig, rigtig godt i vores kæder. Og så synes jeg også offensivt, at det var rigtig, rigtig fornuftigt. Igen lidt det der den sidste aflevering, for det blev rigtig farligt, men vi kommer foran 2-0, og så skal den jo bare være i bogen. Men vi må lære, at vi må lade være med at lave de der fejl, som det er til sidst. Er vi klar til FC København i Parken næste weekend? Vi er i hvert fald på rette vej. Jeg synes, vi har taget store skridt bare den sidste uge i forhold til det, vi har aftalt, den måde, vi vil spille på. Så det håber jeg, og det er op til os at bevise det. Tak for det. Velkommen. Programmet blev præsenteret af Odset.